God fredag aften. Jeg ligger bare flader ud. Jeg har fået sådan en Danmarks Radio, sådan en ubås. Der er sports. Så det er bare 45 minutter, der er en mere. Så med min YouTube-penge, de kom. Jeg har været afsted 3 gange. Netto-posen og Lidl, det er ikke lykkedes mig. Få fat i cola, for det er simpelthen, jeg får det varme her, for stress er det varme. Sveder, når jeg havler af mig. Men jeg fik fat i noget rugbrød, vi skal noget ned i fryseren. Så jeg ikke spise alt det der. Og skruebrød her. Og skruebrød der. Og skruebrød der til 2 dage, og sådan noget, der er sauce brugt i dag. Så vi skal have noget pølser op eller et eller andet op. Så vi skal pakke det her ned. Og sætte fra på skiver det her. Så det er bare tilbage i min seng. Det er bare sådan en fredag aften video. Så det kan kun være 2 skiver i hver pose, giver jeg giver sådan noget, så kommer 4 hver. Så bruger jeg den her. Der er kun 9 skiver og råber endnu. 4 og 9. Så det gør også pakker med råber og mindre, det er ikke mange gram der endnu. Der er 500 gram, så er det nemmere at lave 10 skiver, og så er der så 50 gram stykke. Så det er så meget, der er 45 gram eller sådan. Sådan der. Så fryser det ned i også prøve en af dem her. Vi skal prøve at spare på posen nu. Så går vi i den her, der skal det. Kan godt ligge der. Så der er nogle, der er brugte. Så jeg er lige oppe og sænke, kun lige på at pakke det her ned, og så vil jeg tilbage lægge, fordi jeg simpelthen tror, jeg lavede for meget video de sidste 14 dage, det der. Så jeg må bare lige lægge og slappe ind. Lave en enkelt eller 2 flyvideo, men ikke nu. Lang tid til, der er jo lang tid til, at førtidspension kommer nu. Men de der YouTube-penge, de hjælper helt vildt meget selvfølgelig. Så med næste, hvis der kommer 3.000 YouTube-penge de næste, så kan jeg dog holde alle sammen. Jeg har ikke noget, jeg skal tage ind om måneden. Så nu er det så på gæld på 1.000 kroner i banken, gennem 5-10.000 i banken. Altså, jeg skal bruge 10.000 kroner til mad i livet, men nu skal jeg kæmpe nogle penge. Nå, det er kassekredit lukkerne. Så lad os fryse den op. Så ikke den her ned. Så jeg har været helt proppet hele dagen. Jeg gider ikke at spise, når jeg har drukket meget. Og jeg har drukket mange liter kærmælk. Jeg har på et billede. Købte 3 liter kærmælk i går.
Jeg har også drukket 4 liter kalmælk. Det er nok derfor, jeg er lidt proppet. Og 4 liter kalmælk og ribbensteg. Chips og slik og sådan. Og jeg har også høfæg og så en næsklør og øjne og sådan. Så for det har jeg helt over. Det er mere slemt. Mere slemt end foråret nu. Så. Altså det er hurtigt spist. Det er jo ikke prøvet at tage mange uger. Så nu kan man godt have pusher. Lad os hælde det ned i pusheren. Jeg kan også lægge det ned i bunden, den lille skub der, der er ikke så meget, der er selvfølgelig tømme, det er gamle robot, lige så det passer. Det går nyt. Jeg har puttet noget af robot, det gjorde vi ikke. Skuff i bunden her. Oh. Lige tømme den. Så er det kun af rugbrød nu, ikke? Der er kun de der 4 pakker her. Lidt gamle pakker. Tør jeg op, hun er tør op i 5 minutter, men for det. Og nu er der smadret, jeg synes, at nu er der smadret, der. Jeg har kameraet her, men jeg vil lige at skøre det der is ud. Masser af brød og leverpostej. Så kan man også klare sig lang tid. Så skal vi lige stables lidt. Så den der. Så ind med.
hvordan det igen. Vi tømmer fryseren i dag. I det der. Så med at hvis vi planer kommer igennem weekenden uden at drikke noget fuld uden at bruge en masse penge til at kaske lidt. Så men jeg skal jo ikke stress. Jeg skal jo ikke stress til at kollapse nærmest med det der flyvideo og alt det der. Så du får stoppe på det endnu. Tag et glas cola. Nu ved du også, jeg fik aldrig fat i noget cola. Der er ikke rigtig noget vand, fordi jeg kan ikke. Når det er så varmt og lort, med at vejret er så mærkeligt, så får jeg stress. Sveden havler, jeg måske skal fat i noget, noget sportsløbetøj, cykeltrøje og sådan. Så er man lavet til at være vådt og sved. Det er det her ikke, det her blev så helt vådt jo. Jeg skal fat i noget sportstøj, der er lavet til at være vådt. Cykeltøj, så jeg har noget i 2X. En lille smule har jeg. Så, altså jeg skal ikke være over 110 kilo. Min vægt er 116 kilo, skal jeg ikke være der. Jeg skal ned under 100 kilo, men jeg må lige tag en ting ad gang. Så jeg har varet mig i dag, jeg tog heldigvis ikke mange kilo på. Så må lige holde lidt igen. Så de der penge på den kasket, det må bare være der. Og den kasket, der må så bare lukke om 2 måneder, så lukker den. Så vægten gik 600 gram ned. Bedre end jeg tog 4 kilo på eller sådan. Med opløbet den her, så den er gået i seng igen. Det er ikke rigtig noget, det er ikke. Jo, det gider jeg godt, men det er lidt så lyt til hvordan min krop er, så jeg kan ikke fortsætte til at kollapse. Og det er så ulækkert, lommer der varmt og sådan noget. Så bliver jeg også nødt til at stoppe op nogle gange og så bare vente. Så det der gjort nu, jeg går til igen og se den der tyske ubåd, den er så røget væk desværre. Om jeg mistede min internet, nej det gjorde så ikke. Så vi kan have en god weekend også. Så hvis det kommer mere videoer i aften, det er fordi jeg har det, som jeg har jeg stress og varme og det der ulækkert lummert. Det er her. Helt tiden varmt og lummert. Der er varmt og lummert og fugtigt.